Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg tænkt mig at lave en lille dag i stalden igen. Jeg har haft lavet en før, men nu snakkede mig og min veninde bare, og så vil vi bare gerne lave en YouTube-video sammen, så det bliver egentlig som den sidste. Og du skal regne med, at jeg er ikke så god. Okay. Jamen, det er til content. Ja. Det var da fint. Ja. Hun er meget sød. She is a sweet pony. Okay, så går Julie bare bag ved mig. Så. Ja. Bare bakke eller? Nej. Vi er venner også. Vi er venner deromme. Nå, hej. Hej, Omis. Graver lige hovedet i lippen. Du har ikke med mig tilbage, ved du hvad? Her. Exactly. Hvad renser jeg? Så kan du feje det der. Hej Percy, din dinosaur er en hest. Yes. Man kan bare se en dinosaur af en hest, der bare står derovre. Bare sådan Percy, der bare sådan tonser op. Prøv at se hans ører. Like, look at him. Look. Altså, jeg er helt Yeah. så kan man godt sådan her. Okay, Isabella, hun har lige været så sød, og så har hun faret efter mig. Mangler bare lige det der. Og så har jeg haft renset hovedtøj. Så nu skal hende her bare nyde hendes aftensmad. Yes, you are brushing the floors. You are doing a very good job. Jeg lyser bare lige. Det var op til gyngerne. Yep. Så hvis vi får en soveaftale igen i sommerferien, så kan vi filme det til YouTube. Hvis det er, de gider at se en video med det. Det vil I gerne. I vil gerne se en video med mig, I spiller dansår til. Det har jeg lige bestemt mig. Ja. Jeg skal også bare have plads på min telefon til det. Jeg kan bare få en ny telefon i mellemtiden. Det har jeg virkelig ikke råd til. Why are you whipping your piss at me? Beautiful. Killing my vest. Oh, jeg skal bare lige sige hej til dinosauren. Hej. En 80. Nu skal jeg lave det op. We are on the swings. And we are gonna fall off if we keep doing this. Jamen, jeg bare ikke have navnet på rideskolen nu. Er du klar? Ja. Yeah. 1, 2, 3. You fly. Nu skal jeg lige have plads til skylden. Ja. So fast. Pull that feet out. Det har hun nok, men det er sikkert min på. Men så vi skal være lidt iskoldt. Hvorfor så ikke så? Ja, because.
I'm collecting them. Der var en på det hold efter os, som der godt kunne tænke sig at have noget at drikke, så derfor er det det her klip, at alle vi løber ind, og så tager jeg lige en drikke. Okay, drik du. Jeg er blevet opereret. Og så efter jeg har fået givet hende hendes drikdunk, så går mig og Isabella ind i Ridhuset, og så finder vi så de her træheste, som vi har lidt sjovt med at sidde på og lege med. Beautiful horses. Because my heels, they are like shit. Hvad er klokken? Skal vi ikke prøve at lave en video, hvor man skal lade som om, man hedder? Du får starte med at filme mig, ikke? Så det er en rigtig god en. Er du klar til at filme mig? Ja, jeg gør det allerede. Det har en pævsituation. Det her det er bare sådan pony, der ikke gider en skid. Ja. Skal vi se, om jeg kan have bare sådan elegant eller... Så det ender så med, at jeg får for meget fart på, og så ryger jeg ind i en tynde. Ja, det er det. Hold lige ned for en. 1, 2, 3. Ej, de er alt for langt til mig. Men bare så det bliver sådan alt for kort. Nej, det er fint. Du rider bare sådan der. Ej, det var ikke fint nok. Seriøst, med den her ikke også. Jeg kan seriøst bare tage min fod over. Seriøst, jeg rører næsten jorden på den her måde. Så prøv at se mig, der føder på. Du kan ikke lade det. Seriøst, den har ikke nogen gjort på. Jeg kan seriøst bare. Du kan se mig, der nok. Jeg synes, den har så det også. Sådan er det virkelig ikke normalt. Ej, vi prøver lige igen. Jeg ved ikke at filme. Nej, vi prøver bare lige igen. Så hopper jeg også af en gang. Ej, mit lægmuskel sidder fast. Okay, det gør jeg. 1, 2, 3. Stakkels pony med den her sælger. Ja. Så Isabella, hun laver det samme som mig, hvor der hun bare ryger ind i tønden. Jeg har kun 13% på min telefon. Og i det næste klip, så kan den gynge, vi sidder på, den godt larme lidt. Din mor. Skal du hjem? Så skal du være så sygt højt. I'm gonna go. Yeah. 3, 2, 1. Beautiful. Skal du bare få gyngen i hovedet? Don't hurt yourself, please. Sender du den til os også? Eller vil du reagere? Redigere nogle af dem og lægge op på YouTube? Hvis du er okay med det. Det er fint nok. Vi ses. Vi ses på mandag. Og bare lige, hvis du keder dig på et tidspunkt, så kan du godt bare ringe, så kan jeg godt spille. Bye bye. Jeg savner. Jeg kan ikke huske, hvordan du ser ud. I miss you too. Går det med string, mand? Hi. And then I was left. Miss you too. And then I was left all alone. Hvor ved du, hun er stadig? It is beautiful here. Så var det. I did it just like that. Ej, mit hår, det var spændende. Og nu sidder jeg fast i.
Marshalla. Jeg vinker. Jeg tror ikke, hun ser det. Ja, hun gør. Hun ser det. Hun ser mig. Marshalla. Wiki. Det var gyngen. Yes, gynger aldrig på den gyngen igen. I'm horrified now. You like my riding honey because I don't. Sure. Tracy? Whoop. You so gentle. Look at him. Skal du få den? Ja. Yeah. Du sjovede på mig. Min telefon er kun 4%. Please, please. Please. Min telefon har 4%, og jeg er lige kommet ud i bilen og sætte den så opladning. That was close. Min mor, hun er hjemme. Og jeg sidder her og keder mig. Men jeg har min sodavand. Jeg kan ikke få den ud af holderen. Sådan der. Nu har jeg min sodavand. Very good. Og det her, det bør sådan lidt... Ej, jeg ser bleg ud. Det er altså ikke normalt. Ej, jeg ser virkelig bleg ud. Nå, den her video, det var bare sådan en lille hyggelig video, jeg vil lave. Fordi at en af mine venner, hun spurgte, hvornår jeg lavede en ny YouTube-video, og så sagde jeg, det kan jeg da lave nu. Så derfor bliver det her en lille vlog, sådan en dag i stedet med mig. Igen, jeg har haft lavet en før. Så ja. Men jeg vil bare sige tusind tak for, at I har set med i den her video. Så må I have en rigtig dejlig dag, og vi ses i min næste video. Hej hej.